Det er det, Buster. Og Buster og jeg, vi skal ud gå en lille tur om lidt. Vi skal faktisk ud gå med en barnevogn. Og det har Buster aldrig nogensinde prøvet før. Buster, han har været her i 28 dage, og det har han selvfølgelig, fordi han var helt op at køre og trak sig månet over. Ja, der var simpelthen så mange issues omkring. Han gød jo, som i alt muligt. Ikke? De har et lille barn, men der også har ham. Han skal ud og gå med en barnevogn. Det har han ikke prøvet. Det er første gang. Jeg vil egentlig godt fortælle jer en lille historie, men det synes jeg, vi skal gøre på turen samtidig. Fordi jeg kunne godt tænke mig at prøve at vise jer ved de her 6 basale øvelser, som vi laver. Og vi laver altså kun 6 øvelser, og det er helt med vilje, at vi kun laver 6 øvelser. Og nu skal jeg godt fortælle jer, hvorfor at vi ikke laver 25 og 100 eller 1000. Eller bare 20 for den sags skyld. Hun, jeg kan bare kort sige, hun kan håndtere 6 øvelser. Det forstår den. Den kan faktisk også håndtere 56 øvelser, men så er hunden så bare 8, 9 og 10 år, fordi den har fået den erfaring. Så den kan kun håndtere 56 ting. Jeg sætter mig ned og siger, okay, vi nøjes med at tage de 6 ting og sige, hvad er det mest elementære, hvad er det mest vigtige, som hunden den skal kan kunne. Det vil sige, alt i alt, når jeg kun lærer hunden 6 ting, så kan hunden jo også kun trække 6 ting op af hatten. Den kan jo ikke trække en 7. eller 8. eller nu er ved at blive efterår, ikke? 7. og 8. 9. 10. eller 12. eller 25. ting op af hatten, for den har ikke lært det. Så det kan den ikke. Så den kender ikke løsningen på andet end de her 6 ting. Det gør det nemt for hunden. Den siger, okay, der er et billede her. Det billede, der skal jeg trække nummer 1, 2, 3, 4, 5, 6 op. Hvad er smart her? Og der viser vi så, når man prøver at skat, brug 4'eren. Nå, det er godt, der bruger jeg 4'eren. Nå, der er et nyt billede her. Henrik, hvordan ser det ud? Brug 6'eren. Godt. Det gør jeg så. Og 1'eren, og 3'eren, og 2'eren, og 5'eren, og hvad fanden det ellers er hele tiden. Så det vil sige, alle de billeder, som man normalt træner derude, og man siger, så skal din hund træne til 100 billeder. Man plejer at sige, at de har sådan et lærred, ikke? Sådan et tomt lærred. Og så kan du selv male, hvordan du godt kunne tænke dig, at din hund den skal være, ikke? Dit eget billede. Og det er et nyt billede, hver gang du laver et nyt penselstrøg. Ja, ja, det plejer vi at sige. Og det er også korrekt. Der er ikke noget galt i det. Det, der bare siger, det er, at det er 100 gange nemmere at sige 6 øvelser. Den kan kun trække 6 ting op af hatten. Den kan ikke andre regnestykker. Det er det, den kan. Så siger, det er da kedeligt for en hund. Hvem bestemmer det? Den hund har sgu da et fedt liv og et sjovt liv. Den er sgu da ude at være fri og løbe løs. Det ser jeg jo med alle vores hunde i altid. De er da løs. Men skulle vi ikke gå den der tur der, så skal jeg fortælle jer lidt om det. Buster, kom plads. Kom. Nu tager jeg herind lige så stille og roligt. Tag den her. Lad ham lige snuse til den, hvis han har lyst. Det er han ligeglad med. Han kigger bare, ja, den bevæger sig. Hvad nu er det for noget, skal jeg? Så jeg drejer den lige rundt, sådan her, og siger plads til ham. Fordi plads er en af de ting, det er øvelse 4, han skal gå pænt ved siden af os, ikke? Plads. Så skal han gå der. Og det vil sige, når han nu ikke har trænet barnevogn før, sammen med mig, så er det her jo ikke noget, han kan. Men han trækker øvelse 4 op af hatten. Ikke? Lad os skifte den ud. Den står der nu. Så tager jeg en stol og siger, nu går jeg med den som en barnevogn. Kom plads. Lidt åndssvagt. Der er ikke nogen, der går med en stol sådan her, hva'? Det er det åndssvageste, jeg har set i hele livet. Altså, det er da latterligt. Men prøv at høre. Det er jo fuldstændig det samme, han siger. Ved du hvad? Det er muligt, om det er en stol, du går med foran dig, eller det er en barnevogn. Jeg er ligeglad. Jeg som hund, Buster, kom, trækker øvelse 4 op af hatten. Godt så. Kom, plads, skat. Så gør vi det. Fordi vi har lært de 6 øvelser. Godt. Når en hund nu kun kan de 6 øvelser, så kan den altså kun trække de 6 ting op af hatten. Den kan ikke trække alle mulige andre ting. Jeg har ikke lært ham at bide, for eksempel. Men så kan han ikke bide. Det er ikke, fordi han ikke har tænder i munden, det har han jo. Men så er det jo ikke en øvelse, han vil trække op af hatten. Hvis jeg stopper, så skulle han gerne nogenlunde stoppe. Det gør han også nogenlunde, og det her det er et spørgsmål om, hvor langt skal snoren være. Altså til han er løs, for den skal ikke være stram, når vi går, vel? Buster, kom. Der er noget god tis der. Så lige den der rundt. Sådan der. Kom plads. Så går vi igen. Nå. Er nogen af jer, der nogensinde har været med til Danmarks mesterskab? I et eller andet sportshund? Det ser jo pis godt ud. Det gør det jo. Jeg har været med til mange Danmarks mesterskaber. Bare kig på. Altså ikke at udøve det, men bare kig på. Så ser man
ser man, hvis I kommer herom, så ser man sådan en, lad os nu sige, det er bidearbejde, ikke? Figurant og alt det her. At hunden, den skal fange en mand og stå og sige, hvor hen bag sådan en, et telt, og jeg skal komme efter dig. Og det ser vi tit, og det bruger man tit chefer til at malunare og sådan noget, ikke? Så går hunden, altså uden snor, det vil sige, den går fri ved fod ved siden af dig, og den går sådan her. Eller det er sådan her, bare den anden vej, ikke? Med hovedet op og kigger på manden, den er snoren af, den går fri ved fod, og den går sådan her. Udsendt er fuldstændig stresset op at køre. Okay, han kan sige, sit, stå, dæk, altså i det toneleje. Og hunden sidder og står og dækker, hey, han gør ikke noget, han siger, du er åndssvag. Buster, kom her, kom, ja, det er godt, sæt. Så siger han, gænger sit. Buster, sit. Tak. Og bliv. Han har fået øje på et eller andet fugleværk, ikke? Og vi går videre, for han ikke har det her. Kom, plads. Kom. Plads. Sådan. Hvad hedder det? Sådan går du ikke ind på Køge Torv, vel? Og råber, sit, stå og dæk, vel? Det er jo en idiot at høre på, for det første. For det andet, når du så efter 6,5 minut er færdig med det her, og hun har bidt manden, taget ham i armen, holdt ham, han står og slår ham med en pind, som i øvrigt ikke gør ondt, skal jeg lige hilse at sige. Det har jeg selv praktiseret, alt det her, som jeg står og snakker om. Så jeg ved godt, hvad det går ud på. Så holder den ham og alle de her ting. Og så er det, den skal sætte stort dæk bagefter på alle de her latterlige kommandoer. Råbekommandoer. Og den skal ned og vende og ligge og bla bla. Og så i total stress, ikke? Jeg ved ikke, hvis I kigger ned på ham, hvordan ser han så ud lige nu? Altså, han går og laver et stort svej med halen. Det betyder hygge. Det betyder tulle. Det betyder hygge. Det er rigtig fedt. Det kan jeg godt lide. Og det er godt, dreng. Han tjekker lige ind ved at kigge en gang imellem. Og nu er jeg ikke godbidder med. Men så får han bare sådan en hen over venstre øre. Sådan en anerkendelse, ikke? Det er rigtig godt. Nå, men når der, så den her hund, den kommer ud fra det her figurantræning. Hey, kom, pladskat. Det er stadig her ved siden af. Så går den sådan her. Og nu gør han det jo ikke. Så går de sådan her med deres hund. Den trækker. Den trækker kraftigt og pørker mig. Som et ondt år. Jeg har ikke set en, der ikke gør det. Det passer ikke, for jeg har set det. Det, der sker, det er, at så står den stadig under kommando udenfor. Hele tiden. Altså, den er ikke en fri hund, vel? Den kan ikke gøre, hvad den vil. Den kan ikke bare, ligesom ham, stå og bare være. Og ved du hvad? Det er, fordi du skal lære din hund så fuck mange ting. De kan dem kun på træningsbanen. De kan ikke andre steder. Og det er jo det, jeg gerne vil ligesom opnå ved. Prøv at høre. Skal din hund lære 25, 50, 100 eller 1000 billeder? Det behøver den ikke. Det er meget nemmere bare at lave 6. Så skal den kun huske på de her 6 billeder. Eller de her 6 løsninger, exercises, træning, kald det hvad du vil. Så siger den, hvad skal jeg gøre i det her billede? Nu kan vi lige gå tilbage igen. Vi kan lige vende over mere. Hey, Buster, kom. Kom, dreng. Kom, plads. Sådan der. Så går vi den anden vej. Hvad er det? Det er derfor, at det er, at vi egentlig bare bruger de 6 øvelser. Det er simpelthen bare for, at det er din hund. Den skal ikke kunne alle de andre ting. Du får så mange sidegevinster. Det her er jo en sidegevinst. At kunne gå. Ja, I så, jeg gik jo også med en stol. Altså, det er fuldstændig ligegyldigt. Så gik man, om jeg så sad i rullestol og gjorde det her, så ville det være det samme. Det samme billede. Så synes jeg, det er et billede, man skal træne. Så skal du træne stol foran dig. Du skal træne barnevogn foran dig. Du skal træne, at du sidder i en rullestol eller kørestol. Undskyld, jeg kan ikke huske, hvad for en af dem, der er det rigtige ord. Sammen med hunden. Nej. Ikke med det her. Det her, fordi jeg skal bare følge efter. Jeg skal bare være ved siden af dig. Om du så er på knallert eller scooter ude i vandet. Og jeg og hunden er på et skateboard. Eller hvad hedder sådan en surfboard hedder det. Så er det det. Den skal altså bare være ved siden af dig. Det er altså øvelse 4. Det er simpelt. Men fordi at de fleste, og der er jo selvfølgelig også nogen, der fejler med vores øvelser. Selvfølgelig er der det. Men dem, der gør det, det er fordi, de vil få hurtigt frem. Et, de vil få hurtigt frem. Eller to, men hunden skal da også lige have en bold at bide i. Men prøv, så ødelægger du det bare. Lad være med det. Den skal også lige løbe efter en pind. Den er jo valgt. Den skal jo have lov at lege. Ja, lege, det vi træner. Træning er lege. Træning er sindssyg lege. Rigtig god lege. Så hvis du ikke kan få det til at fungere med vores, så er det 800%, fordi du enten har for travlt, eller du vil nogle andre end de 6 øvelser. Og så kommer du bare ikke i mål med det. Og fair nok, men vi siger bare, det virker, og det virker for os,
I kan se det på vores hunde. I kan se det på de mange tusind medlemmer, som der er i vores gæstebog, og de mange tusind, der er inde i vores... Ej, det kan I så ikke se inde i vores online hundetræning. Men der er lige så mange tusind. Og hvis det virker for dem, så kan det også få det til at virke for dig. Men det handler om, det er bare at have en ro, en hund i balance, en hund i ro. Ved du, han er jo nede i stadie 2 nu, hvor han scanner og kigger og bare er der. Han har jo ikke den her... Han kom med den her tunge ud af munden, som var helt lille jo. Og du gøde som en ondt årskat. Nå, det var bare det. Nu går jeg en tur med ham, så kan jeg lige så godt træne det, inden han skal hjem. Så kan I andre jo have en god dag. Vi ses. Kom bare.